Han sagde det i YouTube. En lille update-video, og jeg vil bare give shout til Anders og Anders, som tager jer af Osevarmen. I ser meget spændende forskellige spil, og lige er vi på serveren. Og lige at tjekke ud, hvad der skal her, og hvad folk har bygget. I kan jo gå ind på Anders hjemmeside eller YouTube-kanal og tjekke lige ud på serveren. Det er Ant, of course. Indfødt kanal, er selvfølgelig subscribe til det. Har med mere. Ja, det er eneste. Det er sådan en lille video omkring, hvad jeg vil bygge og sådan noget. Men prøv at se, der er nogen, der siger, at jeg skal jo lige, at jeg skal hvordan man arbejder, men det er ikke. Det er en ny show, det er fedt, jeg elsker. Men vi må jo så se, hvad det bliver til, og